Altså, I kan se, det ikke er det samme, jeg bruger. Synes jeg, det er en god idé. Godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian, og du er landet på Den Danske Brummebasse, min kanal. Velkommen til. Jeg skal have noget at spise. Min datter er inde på sit værelse. Hvad laver hun derinde? Hun er ved at lægge sit make-up og se lækker ud. Og sådan noget. I går lavede hun sin madpakke. Det kan muligvis ses. Ej, men det plejer jeg ikke at fylde så meget. Men den der, det er ikke hendes, det er hundens. Så den skal hun ikke skylde for. Det er lige meget. Der er plads nok til, at jeg kan arbejde her. Så det gør ikke noget, det er okay. Skal jeg sige, vi skal have en skål. Jeg har sådan en fast standardskål, jeg bruger. Ja, jeg tænker, der er ingen grund til at svine mere til end højst nødvendigt. Når man lige kan nøjes med at skylde af, og samtidig så får man bakterier inden for at styrke immunforsvaret. Ja. Er det en god idé? Jeg ved ikke. Men vi skal have vores morgenmad, selvfølgelig skal vi det, for så bliver alle store og stærke. Og det er altså bare det bedste måltid på dagen. Det er det klogeste, det vigtigste. Det vigtigste, det er jo det, det hedder, ikke det klogeste. Klogeste måltid på dagen. Ej, det kan jo diskuteres jo. Men det er det, jeg har gang i. Det er det, der sker lige nu. Min datter skal til Hobro. Som altid. Wow. Sådan en overraskelseagtig ting. Noget der, du ved. Ja. Nej, det var det ikke, vel? Nej, det var det faktisk ikke. Det var ikke en overraskelse. Det ved vi efterhånden godt. Det kommer ikke bag på nogen. Men det er onsdag. Og det er koldt udenfor. Jeg sidder her helt alene. Har pakket min taske og klar til at tage afsted. For hvis jeg bliver jeg nede. Det rimer ikke, men det lyder altså fedt. Også på dansk, synes jeg faktisk. Ja, hvis du ikke ved, hvad det er for en sang, så er det lige mig. Wuffen, den ligger herinde. Putter. Ja, ligger derinde og putter. Og laver ingenting. Men den skal snart ud, og den skal ud og kigge lygtepæle. Det skal den i hvert fald. God, så er vi på vej ud af døren. Jeg har nøgler i lommen. Jeg har det hele, ikke også? Jo, det tror jeg nok, jeg har. Og hvis jeg ikke har det, så er det bare ærgerligt. Hej på dig, Kirsten. Han er god dog. Nå, det sneer igen. Så det er åbenbart køligt, end jeg lige regner med. Så skal jeg bare rense bussen for sneen her, kan jeg? Ej, det var da nederen. Et eller andet sted her, ikke også? Der var den. Der var knappen lige præcis til den gyldne port. Hemmelige lort. Ej, det siger man ikke, når man ikke siger noget. Nej, det må man ikke sige. Slimme, Brian. Ej, der lugter altså sur fed igen, der, men det er det nemlig en mand. Det er underlig barn. Jo, oh, det er altså. Jeg tror, jeg har brudt. Ja, så er det nok din brud, der lugter sur tæer. Det er fandme næstigt. Jeg tror nok lige, du skal tjekke de op på din numsehold, du. For det er ikke normalt. Se, det sniger. Nej. Det er snowing outside. Jeg synes lige her, de har lige gjort min indkørsel kort nok. Hvad for så længe den sandstakken ligger der. Yes. Og så der, du sidder bare der og ser telefon hele dagen lang. Og så også, når hun er oppe i skolen, så sidder hun og ser telefon hele dagen lang. Jeg skal lige holde øje med, om der kommer nogen der. Nej. Og så tror jeg, jeg har fået en information fra pakkeposten. Yeah. Hvorfor gav det? Fordi Kirsten har givet mig julegave. Det er fedt. Tak, Kirsten. Sådan, så skal vi have barnet ud. Hun er simpelthen bare så fresh og så klar. Hun hader dagen i dag. Hun skal fremlægge. Det påvirker hende, kan jeg mærke. Plus hun så også selv har været så sød at fortælle mig, at det påvirker hende. Så det er hun egentlig ikke særlig begejstret for. Det er jeg lidt ked af, at min datter skal i skole, og hun har sådan nogle veninder, der ikke gider samarbejde og lave lektier sammen med hende. Vi ses, skal jeg. Kan du have en god dag? Elsker dig. Så vil jeg lige hendes make-up også. Sådan. Så er hendes dag rigtig god. Kan du have en god dag? Pas nu på, at du ikke tager mobilen. Ud i den der store numse der, lige bup. Så smutter du lige sådan en lille mobil ud af numsen. Prøv nu at smile lidt, for det ældende klæder dig, det ved du. Det er rigtigt noget lort. Fordi hun er i dårlig humør, og jeg er bare i springhamrende godt humør. Og det er sådan, jamen det er saftsulten, det er kraftighed, vi fucking synd for hende. Det er hvad det er. Og sådan noget, det mærker jeg først alt for sent. Som i alt for sent. Og det synes jeg, det er lidt synd for hende, faktisk. Jeg for eksempel, så sidder hun og fortæller mig. Prøv at forestille dig, hvis jeg spiste Nutella-mad forkert, ikke også? Hvordan det kunne ødelægge en dag. Eller folk kunne hade mig resten af livet for den. Hvordan kan du spise Nutella-mad forkert, tænker jeg så bare. Det er lidt ligesom dem der skærer en pizza forkert. Skærer den ud i firkanter. Eller åbner en pose chips bagfra. Eller knækker en sneakers på midten. Eller en banan for den sags skyld. der er noget, hvor OCD'erne de går sådan lidt i spåne over os andre, fordi vi gør sådan nogle mærkelige ting over for dem. Men der kan jeg så godt lige mærke, at min datter, ikke? Altså, hun mener kun, der er én rigtig måde at spise Nutella-mad på. Det gad jeg faktisk godt vide, hvad det var. Ikke for at drille hende eller noget som helst, men det siger hun så til mig. Far, det fortæller jeg den dag, hvor du er gammel nok. På hovedet vidste godt, at hendes far vil bruge det imod hende. Så det, hun har nogle fede kommentarer engang imellem, hvor jeg bare kigger på. Det var mig, der burde sige sådan noget. Det var mig, der burde være den kloge og intelligente og gøre og fortælle dig, at sådan er liv. Eller et eller andet længere.
går han lige siger. Det fortæller den der, hvor du er gammel nok. Jeg er gammel nok til at vide det. Jeg skal vide det. Ej, far, det har du ikke endnu. Så du mener bare, at jeg bruger det som våben imod dig? Ja, det mener jeg faktisk. Ja, det kunne godt være, du ret. Og så drengene over hendes klasse, de synger et eller andet med... Ja, the pussy it was red, and pussy it was dead. Og så sidder hun og smiler lidt, og så siger hun, jeg forstår ikke drengene. Jeg siger, nej, det kommer nok aldrig til, fordi mentalt så er I på to forskellige aldersgruppers niveau-agtigt eller andet. Så lige der giver det god mening. Og drengene, de er jo bare sådan lidt, pussy. Og der er pigerne så bare sådan lidt, ja, den er blevet rød, og hvad så? Jeg prøver nu lige telefonen. Jeg skulle være skuespiller i stedet for, det skulle have været. Jeg er så god til at imitere andre folk. Men man kan vel heller ikke leve højt på at kopiere andre eller imitere andre. Peter, hvor er du henne? Han kommer igen i dag, ikke? Nej, han kommer helt derude. Kom helt derude. Vi er på vej hjem mod bussen. Den skal dele lige med fine rengørster. Yeah! Altså, det sneer faktisk. Så vi får sne igen der, og den er på 0 grader. Nede. Jeg var så sikker på, at vi ikke skulle have mere sne i år. Men det skal vi åbenbart, vi skal have noget sne. Godt, vi er kommet der til videoen, hvor det drejer sig om at takke de nye abonnenter. Vi har en for 23 timer siden, der hed Lasse Mister. Tusind tak, fordi du abonnerede, og velkommen til. Anna Viby, tusind tak, fordi du abonnerede, og velkommen til. Så tror jeg, Anna Viby, hun har lavet lidt ballade, fordi hun abonnerede for 19 timer siden, men så kommer der to med akkurat samme logo på, som hedder Anna Banana. Men tusind tak, fordi du har abonneret, og velkommen til. Og det gælder også dig, Anne Viby. Tusind tak, fordi du har abonneret, og velkommen til. Så har jeg fået sagt i hvert fald. Og så er der en, der hedder Booster. T-E-U-D-T-T-U-T. Det kommer an på et spørgsmål om trykfordeling, tror jeg. Men tusind tak, Booster, fordi du har abonneret, og velkommen til. Og det hedder T-E-U-D-T-T-T-T-T. Booster Taut. Tut. Det var dem for i dag, og tusind tak fordi I abonnerede, og velkommen til kanalen. Tak for, så er der plads at styre på, så er der styr på det. Det er min datter, hun har sagt, at min datter, hun synes ligesom, at de her abonnenter her, de skal ikke ligge for langt ind i videoen. Og så tilbage til videoen. Selvom der ligger på plussiden, så er der gudjømme godt nok køligt. Åh, meget køligt. Men fede er det hele der, jeg tror, jeg kan gøre sådan her. Ja, det kunne jeg. Nice, fordi plus og plus. Det giver ikke minus. Hvad vil ikke i dag? Der giver det 0,5. Og så kan man gøre sådan der. Og så kan man se ud af sin rode, uden at skulle ud og skrabe is af. Top dollar! Yeah! Det glæder vi os over. Det glæder vi os over! Yes! Det er onsdag. Tingene er ikke, som de plejer at være. Jeg har haft tre af de her fantastiske børn med i dag. Resten lige enten syge, eller har ikke stået op, eller kunne ikke stå op, eller et eller andet stil. Har vi fået en tur, vi plejer at få, så vi er lige over her på Mastrup Lundvej. 11, 12, 2, 11, 2 L, 2 L hedder den. Og det vi så skal herovre, det er at hente en person i en køre rullestol, så jeg tror faktisk, det var en mega god idé at lige sætte nogle kroge i gulvet. Nu skal vi se, om ham her lastbilchaufføren er, han gerne vil ud. Det vil han gerne. Han vil gerne ud. Jamen ved du hvad, det får han sgu lov til, du. Så kører vi lige indenfor her. Og så kan han jo så, han kunne da lade være med at holde der og glo. Altså, det kunne han da. Jeg holdt pænt dernede og lavede ingenting. Så spørgsmålet, om han så kan komme ud, hvis jeg kører herop. Han vil rundt, eller hvad? Tror han, det er en rundkørsel? Nej, det gør du ikke. Det var godt. Jeg kunne også lige våge på det. Men jeg skal simpelthen herind og hente en kunde. Se om den er, om der er gang i kunden eller ej. Det værste af det her, det er bare, at der er sjældent plads. Der holder faktisk, de holder faktisk klar derinde. Så det er egentlig bare at slå vindebroen ned. Jeg får lige parkeret ordentligt. Og så er jeg klar til at tage afsted. Så har jeg afleveret kunden, og vi er i Ålland. Vi har fået en kørt til hjemzone, så det gør jeg nu. Så jeg kører højst sandsynligt hjem og redigerer, men jeg kunne godt have tænkt mig at være forbi min brændstofstander og lige få tanket op og sådan noget der. Fordi det er bare rart lige at have styr på det, det ved I godt. Jeg har et svagt punkt for det brændstof, der er det her. Jeg vil bare gerne have fuld tank. Hele tiden. Hvis man kunne have det hele tiden, så ville det bare være rart. Men det har jeg. Jeg ser ikke, når man bruger det, så får man slet ikke. Så er det ude på E45, og så er det syge over. Jepper. Åh, det sneer en lille smule. Men vi er stadigvæk på 0. Lige præcis 0. Men faktisk stået på 0 rigtig meget af dagen i dag. Som har varet i hvor mange timer? Den er 8.49. Og hvornår stod jeg? Jeg stod op en gang klokken. Hvorfor kører vi så langsomt? Altså, vi kan da godt køre 5. Ifølge mit speedometer, så hedder det 55. Så kører vi faktisk 50. Der er vi oppe igen nu. Ej, man er altid mennesker, du. Jeg siger, der er mennesker, og hende er Tesla-damen der, hun fatter ikke ski. Men det er sådan en fed lille streg, hun har hele vejen rundt derinde i kabinen. Prøv at se, passer faktisk med lille streg. Hvor har den lille stribe hele vejen rundt, man. Det synes jeg faktisk er lidt blære. Det gør det til en rigtig tøsebil. Eller det ved jeg ikke, om det gør, men det
tænkte jeg lige, det gjorde. Og det er nok derfor, hun har sat den op. Min datter kan godt lide lilla. Og hvis man kan få lilla stribe rundt i køretøjet, det er lidt blære. Hvis man sådan kan vælge, hvad farve man egentlig gerne vil have, det kunne godt være blære. Det har jeg aldrig prøvet. Det har jeg ikke råd til. Jeg skal åbenbart eje en Tesla for at have sådan noget fancy, smancy, pansy noget af, men det har jeg ikke. Smancy, pansy, pansy, pansy. Det er sikkert nogen af andre, der har. I er sikkert så heldige. Jeg havde råd til den der bitte røde djævel, og den er jeg faktisk rigtig godt glad for. Men jeg ved da, jeg gerne har haft råd til en Tesla. Skal det, ikke være, det skal da ikke være løgn. Skal ikke se her og lyve og så sige, ah, giver i hvert fald af Tesla. Min datter giver ikke, men jeg giver godt. Jeg havde også engang en kæreste. Hun gad heller ikke have en Tesla. Hun synes også, Tesla det var noget grimme og noget. Noget grimme og noget. Men det synes jeg så personligt ikke. Jeg synes faktisk, den er rigtig flot. Og især S-modellen. S-modellen er jeg helt vild med. Oh my god, er jeg vild med den. Yes, det er. Jeg kan godt lide Tesla S-model. S-model. Jeg er ligeglad, om det hedder model eller model. Nu bor jeg i Danmark, og jeg snakker jysk. Bor Snielski. Og lidt smule russisk. Altså, det der har jeg godt nok. Jeg er helt målløs. Det her vejr her. Jeg har aldrig prøvet noget lignende. Kører jeg mere end 60, så kan jeg ikke dreje. Jeg kan bare ikke dreje. Vinden, hvis jeg kører over 60, så er den stærk nok til at skubbe mig i grøften. Det er helt sindssygt det her. Kører 50, så kan vi godt. Så er det fint. Jeg har også set nogle forskellige steder i sving, hvor folk de har tænkt, ja, det er det, og så er de jo bare kørt for stærkt, kom ud og kørs kanten, og længere ud end kanten, så man kan se, at de har sat de sidste nye spor. Og hernede i sving, der var både nogen, der har været i den ene side og i den anden side, og nogen, der har snurret pirouettet rundt om sig selv, altså. Ej, det er rimelig, det her det er rimelig glat før. Brian er faktisk lidt nervøs. Det har jeg faktisk aldrig prøvet før. Det har jeg så sus med, ikke? At jeg ikke har kunne stå fast, når jeg kører mere end 60. Altså selv vinden kan skubbe mig i grøft. Så synes jeg, det begynder at blive ubehageligt. Så er der eddet sprudt med glat. Sidevejs på, ikke også? Det er ikke bare fordi, den kommer ind på næsen. Nye. Sidevejs på. Den vej der. Der kan den skubbe mig i grøft. Hvis jeg er over 60. Det er sindssygt. Også bare hvis man reagerer for hurtigt, så går det også galt. Jeg kan se. Der. Ej, det ved jeg ikke, om I nåede at se. Men. Jeg synes godt nok, det er glat. Det er glat. Nu prøver jeg lige at se her. Ikke? Okay, den kører 50. Og vi kører bare lige ud. Det er sindssygt der. 60? Ej, det tør jeg ikke. Det tør jeg ikke. Det er sindssygt, mand. Jeg tør ikke dreje til den side, for der er ikke noget vej over. Vi kører 50, det kan I selv. Nej, det kan I se, men det kan vi se hernede. Vi kører 50. Og vi laver drej. Ej, det er ikke en joke det her, det er ikke en joke. Det er ikke scenesat. Det er scary, man. Så var der lige en chauffør i dag, der havde fødselsdag. Og han fik lige øje på mig i sidste øjeblik. Og så sagde Brian, hey, du skal lige have sådan en her. Så siger jeg, hvad for en? Sådan en her. Så siger jeg, hvad? Er der nogen, der er fødselsdag? Er der nogen særlige årsager til det? Ja, jeg bliver 52. Det smager godt. Nom. Har vi glemt radioen i morges til Kirsten? For da jeg kom ind, der så den sådan ud. Ingen musik, der spillede eller noget som helst. Er strømmen gået med at søge væk? Nå, for så vil den jo tænde op igen. Vældig mystisk, Kirsten. Har du været ude i buret og slukke på musikken? Gav du ikke den larm der, eller hvad? Nå, du gider ikke at have en møs. Men det skal du. Jeg skal flere møsser, din lille stallebuff. Sur lille buff. Er det sur lille buff? Er det sur lille buff? Ja, sur lille buff. Nå. Stor mysterie bliver aldrig opløst. Opløst. Opklar. Og jo, det gjorde det så lidt alligevel, fordi jeg fandt ud af den, og det går så godt, jeg har glemt at tænde den. Slemme far, var det du siger? Okay. Den sad i laderen hele natten, og nu, og så stod den på, var det 93%, nu står den på 95%, og den har stået i en time og 10 minutter. Jeg har fået en besked fra Überfyrsten om, at jeg skal over og hente nogle skolebørn over på Arten Skole, så der tager jeg lige over og henter dem, når jeg engang har hentet mine 12 børn. Men jeg er nok nødt til at køre lidt før tid, når jeg ligesom ikke rigtig kan stå fast ude i den der trafik, der skulle jeg sige. Men det er jo så ikke så meget trafikken, der er skyld i, at jeg ikke kan stå fast med mere sneen. Hver forhold, det tager vi lige højde for, så vi kører lige cirka 5 minutter før, og så håber på det. Det er godt. Min datter skrev så, eller ringede hjem, for at sige, eller hun ringte ikke hjem, fordi det er jo ikke hjem.
Hvor siger hun ikke ordentligt næste der? Min datter ringede, skrev hjem til mig for at høre, eller til min mobil, til mig. Hun ringede, skrev, hvorfor kan jeg ikke formulere det korrekt, det der? Det ved jeg ikke. Men situationen er bare den, at der hvor min datter hun skulle hen i aften til de her skyggebørn her, der er der simpelthen en af de voksne mennesker, var det lederen hun sagde, der var syg derinde. Så det vil sige, at der kommer ikke nogen til at holde øje med børn, og det er lidt noget pose. Så derfor så kommer hun enten hjem, eller også tog hun over til sin veninde i aften fra skole. Og så ser jeg hende først igen i aftenklokken et eller andet på den anden side af spistid. Så der håber jeg lidt, at jeg får det at vide i god nok tid til, at jeg ligesom kan nå at handle ind til, hvad jeg gerne vil have, eller hvad jeg gerne vil spise, eller hvordan jeg nu gerne vil gøre det, jeg gerne vil gøre, når jeg vil gøre det. Jeg vil nok hellere få noget lyd på den her gang. Det har jeg ligesom registreret, Kirsten ikke havde sidst, vi tog hjemmefra. Så det var lidt noget. Det var ikke så godt. Jeg startede et lille buff. Man kan godt få lidt ondt af den buff der en gang imellem. Det kan man så godt. Se, nu har jeg så valgt at fylde madskålen op med mad. Men jeg har ikke fået den sat ud. Det var noget pølse. Står lige der. Nu er der jo mad til. Det var et mega godt tip, fordi jeg ved ikke, kan jeg huske at fortælle det senere, eller skal det bare være en del af det også, hvor vi bare sådan springer fra tingene til ting. Det der, det er papegøje fugleburskål. Jeg havde jo på et tidspunkt sådan en her til hende. Nu ender jeg med at bruge de 5 minutter, jeg skulle bruge ud i trafikken. Hun startede med at have sådan nogle her. Dem vendte hun så på hovedet, så der ikke noget vand i. Hun vendte dem på hovedet, så maden vælte ud over det hele. Og så endte hun med at spise den her gummiring på den anden skål. Så fjernede jeg den her skål her. Jeg tænkte, det var mega sødt og smart og sådan noget der, men da hun fandt ud af, at man kunne gnave i den, så skulle den anden op inden, så hun kunne få den af. Så er den ballamme og buft, der bare sætter ud eller ballamme. Værsgo. Dygtig pige, det er jo godt, Kirsten. Hvor er du sej? Ej, du kan lige få den kæle, ja. Du skal lige have kæle. Dygtig pige, det var godt. Sådan. Så får du ikke mere 5,25. For jeg er sådan en ond mand. Så papegøje er et rigtig godt tip, hvis du har sådan en bur der, og du skal have mad og drikke ind i det. Og du kan så også hæve det op til hundens niveau, sådan så den ikke skal dukke sig. Hvis det er, at du har en lidt højere benet hund, altså en hund, der har højere ben end min hund har. Er der loo in the lum? Loo lum. Ui, bussen er afsted. Børn kl. 12. Hvad er der blevet bedre? Jeg har været ude at køre med min 12 skolebørn, og der var kun ét barn. Og så kørte jeg den hjem. Og lige i øjeblikket, der kan vi godt køre omkring de her, hvad skal vi sige, 80. Hvis man er lidt tålmodig eller lidt forsigtig i svingen, så kan man godt køre 80. Der er nærmest ikke noget, vel? Der er nærmest ikke noget, men alligevel så skal man passe på. Skal jeg altid passe på? Jeg skal jo bare prøve. Fordi ryger du først ind i det der er på midten der, og så dækket ude i... Ja, hvis du havner op i midten her, der, og du havner op i den der er herude, så ryger du den vej. Og du ryger den vej. Der er ikke så meget raf. Jeg har prøvet. Må jeg bare sidde og tænke, jamen så bliver jeg fejlfød. Så får jeg så vejgreb igen, heldigvis lidt længere hen ved at slippe speederen, og ikke træde på bremsen alt for hårdt, sådan så airbremsen den går i gang. Hvad det hedder? ABS-bremsen går i gang, ja lige præcis. Så lige slippe trådet, sådan så, og så lade motorbremsen træde i kraft og sådan noget. Og så får man vejgreb igen, og styringen tilbage, så ud på asfalt igen, og så fremad. Men jeg har da med vilje ligget for at få fjernet det der sne, der er derinde i midtsporet. Fordi, altså, hvis der ikke er nogen, der kører på det, så bliver det ved med at ligge der, og så håber det sig op. Og så er det nemlig den der farlige situation, den opstår. Hvis der er nogen, der vil overhale, så ligger vi alle sammen bare tuller efter en traktor med 45 i 10. Jeg magter det ikke, mand. Så nu holder vejbanerne rene, ikke? Så bliver det godt. Så bliver det rigtig godt. Woohoo! Brockmossen is in the house! Yeah! Der var der bæb. Gildt var der bæb. Kun lige. Du er på vej til Arten Skole. Du kører en anden tur for Ypperfyrsten. Så det er der, jeg er på vej over nu. Og det er det, vi gør. Se for eksempel heroppe, ikke også? Det er lidt spændende at se, hvordan jeg kommer til at klare den. Er I klar? Kør 4. gear. Sæt farten i. Jeg kører 70 lige nu. Se, fordi der er faktisk langt ud til vejkanten. Vejkanten, den er helt herude. Helt herude. I kan se det fra den hvide stribe, hvor... Se, der kommer lasterbæle. Der giver vi ham lige lidt plads her. Vi giver ham lige lidt plads der. Se, det bliver han jo glad ved. Så der er styr på skidt og ikke skidt på styr. Det er så godt. Jeg lagde ikke mærke til, hvad han gjorde, men det kommer jeg hjem og ser på videoen, hvordan der blev, som han sidder... Hvis han ikke gør det, så er det fint nok. Så sker der ikke noget med det. Når vi styrer på skidt og ikke skidt på styr. Prøv at se, det er helt rent. Det er faktisk helt rent. Okay, der er lige den der plet deroppe på min fede. Hvor min fede finger den er. Det er min fede finger nok plet. der er noget her, der minder mig om en TV2 sang. Hvad dine dukkede rude? Nej, det var jeg faktisk. Det var det.
Det var den. Det var det. Jeg har fået muligheden for at tanke alligevel i dag, så det er lidt optur. Jeg havde lidt regnet med, det fik jeg ikke lov til, fordi jeg ikke kommer herovre forbi. Men nu har jeg haft den der tur, og passer det med min skoletur den næste. Og det passer med, at jeg lige har et par minutter, hvor jeg lige kan tanke. Og så kommer jeg lige til tiden over til Skørping skole. Det tænker passer sammen. Min datter har så fortalt mig via sms, at hun tager over til sin veninde. Så hun kommer af hjem i aften, så skal jeg selv have fundet på noget. Så må vi se, om jeg kan finde på noget spændende at spise. 41 liter og 17 milliliter. Jo, det er det. Liter og milliliter. Det hænger sådan. 559 og en halv 60 øre. Det er alligevel penge ud af lommen. Det er sådan noget, det gør ikke folkene inde på kontoret glade. Vi kører herfra, og så kører vi over og henter skolebørn, og så er jeg spændt på at se, hvor mange skolebørn der egentlig er til os i dag. Fordi der var tre med i morges, så tænker jeg, der er tre med tilbage, fordi jeg kørte en af dem, som jeg kørte i morges, og ham kørte jeg ved middagstid også. Så det, jeg tænker lidt, at det er tre, jeg skal have med hjem også. Og mindre der kommer flere til. Det ved vi jo ingenting om. Det finder vi først ud af, når vi holder derovre, og der så er lige... der er et ansigt mere, jeg kender. Det går nok. Vi skal bare have dem med hjem. Det er vores opgave, jo. Risalamam. Smooth. Det var bare det, jeg forsøgte at indikere der. Jeg har været ude at handle ind og fået lidt med hjem, fordi min datter, hun skal bruge brød i morgen, og jeg tænkte, vi løber hurtigt til at få mælk med alt det sovs, hun bestiller. Og så skulle jeg have noget aftensmad til i aften, for min datter kommer ikke hjem, og der skal noget tilbehør til. Det er længe siden, jeg har fået sådan en og jeg har fundet ud af, hvis du tager. Det er kun dem på streamen, der ved det. Dem fra min stream, de ved det her info her, som du får nu. Sådan en pizza her, den smager bare godt. Men hvis du så tilføjer lidt ekstra ost, lidt pulse og lidt kylling, så smager det bare ekstra godt. Men endnu bedre har jeg så fundet ud af, at hvis du tager 100 gram af den blå dag, og så putter over i den her purse her, ryster skidtet og putter det ud over, så har du 250 gram ost på en pizza, ikke også? Jeg ved godt, det lyder mig, men... jeg kan godt lide smeltet ost, det kan jeg bare godt. Jeg kan godt lide smeltet ost. Jeg er en gris, når det kommer til det. Så derfor så har jeg så også købt ind til... Toast. Og så mælk. Jeg forsøgte virkelig at skjule det, men det var ikke skide god det. Fordi jeg jo godt se, der er et eller andet humoristisk over, man bare spiser det samme, det samme. Det er fandme pinligt. Men igen, altså prøv her. For mig, ikke også, så handler det her... Den her afdeling af huset her. Lige præcis den her afdeling af huset her. Det drejer sig om overlevelse. Det drejer sig ikke om spektakulære madanretninger eller noget, for det kommer aldrig til at ske her. Kulinariske madoplevelser kommer aldrig til at ske her. Her, der kan du få basal mage, hvis du er heldig. Du kan få pasta og pølser og ketchup. Så når jeg virkelig folder mod i noget kulinarisk, så er det spaghetti og kødsauce. Virkelig. Ah, men det ud. Altså, jeg glemte løg sidste gang, og jeg glemte tomatpuré og ketchup, hvilket jeg også normalt plejer lige at putte en smule af i. Jeg glemte sukker. Så i princippet så var det bare kød med ekstra fyld og så var det det. Det var ikke en kødsauce, som en kødsauce skal være. Men så er der så forskel på millionbøf og rød millionbøf, altså den som vi får, når vi kommer ind på spisesteder. Så er der ikke rigtig noget. Så det er ligesom om det hele er blendet på nær kødet. Så det er sådan en form for sovs med kødstykker i millionbøf, ikke? Millionbøffen, den kan være brun, hvilket du får til kartoffelmos i min verden. Og så kan du få kødsovs, som ligner millionbøf, men bare en rød udgave. Min datter kommer som sagt ikke hjem og spiser, så jeg har flottet mig lidt og købt sådan den her til 10 kroner, 10 kroner! Jeg stod og kiggede på den til 22, men så tænkte jeg, hun kan ikke lide det, så det er også synd for hende, at hun er et eller andet det stadig for. Men nu opdager hun det aldrig, for hun kigger ikke min video, det gør hun ikke. Hun gider ikke at kigge dem. Hun er savnet en særling. Så var det vist det. I kan lige få lov til at tage en kigger på fodret senere. Men nu skal jeg dele med skifte tøj. Jeg har lige fået fri fra arbejde. Det er skønt, det er lækkert, det er smås. Kirsten, hun ligner en, der er gul i øjnene og måske lidt brun inde bagved. Så må ikke, hun skal af med et eller andet. Så jeg tænker, jeg skifter lige tøj, så jeg kan gå med hende ud. Jeg giver ikke mit arbejdstøj på derude. Og så skal jeg lige... Ja, det gør jeg lige. Ses over i køkkenet, eller over i den del af huset. Så nu skal I følge med. Det kommer til at gå stærkt. Gik det lige stærkt nok? Så prøver vi igen. Voila! Sådan laver jeg pizza. Agamam! Ja, det er I, mamma. Det kan jeg love dig for, det er mamma.
Så er den der inde i ovnen på 220 grader, og så lige 21 minutter. Jamme! Så får den lige 12 minutter mere, hvor den står og køler ned, for ost, det er brandvarmt. Ja, ja, en kylling, jeg ved det godt. Det er okay. Og så er der så sus med serveret. Så er der mad. Så var det det for i dag. Så kom min datter hjem senere, og det regner jeg bare med, at jeg smider i videoen til i morgen. Fordi min datter, hun kommer sent hjem, og jeg har prøvet at sidde op til klokken 10:30 for at få det sidste redigeret færdigt, og få den renderet, og få den sendt op i skyen, eller hvad den nu, op på YouTube, og få den alt det, der nu skal gøres. Og så kommer jeg alt for sent i seng. Så jeg vil et eller andet sted bare gerne sige tusind tak for nu. Mit navn er Brian. Vi ses i morgen. Hold den flyvende.